Så, bang, 18 år. Så er der ikke nogen børn i huset længere. Hvad vil du studere? Jeg vil ikke studere, jeg vil heller ikke være student. Altså, hvad er det for en grille? Og så er jeg træt af at blive hånet over i skolen. Hvad snakker du om? Alle ved, du arbejder med tyskerne. Jeg har en opgave til jer, som jeg ikke er helt sikker på, du vil synes om. Men du er bare den bedste egnede. Men du må se at komme videre i dit liv. Alle mine veninder har vendt mig ryggen. Jeg kan ikke gå uden for en dør, uden at der er nogen, der råber tysk og tøs efter mig. Vi behøver jo ikke leve under så store forhold, Kai. Jeg havde håbet, at du ville støtte mig i det her. Der er en panserdivision på vej fra Norge. Rigtig frontsvin. Vi hælder bare benzin på bålet. Er planen klar? Ja, hvornår kommer Petersen? I aften er det mig, der er Petersen. Kan du få kontakt til Axel? Nu er Gestapo efter ham. Jeg kender nogen, som måske kan give ham besked. Du har bygget den virksomhed op for det rene ingenting. Nu må du ikke ryste på hånden. Jeg kan ikke sidde med hænderne i skødet, når drengene har brug for min hjælp. Du er godt klar over, at fra nu af, så vil du jade bytte. Jeg behøver vel ikke at oplyse mig om, at det er strafbart at skjule et eftersøg. Der skal vi også nok få ram på.